stammer fra efterkrigstid. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Men da de kørte ham væk, sagde mor til mig: wow, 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 hvad gør vi nu, lille du? Jeg gik i skole i mange år, var på fabrik og fik næbesår. Og så en dag sparkede bossen mig ud. Wow, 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 hvad gør man så, lille du? Og tiden gik, og jeg gik med. Jeg fløj afsted, fra sted til sted, og gadens løse fugle